Jeg tager mig af de gamle, når deres børn har alt for travlt. Jeg vasker dem i røven, og jeg tørrer deres savl. De længes efter dem, de kender, dem de holder af. Men det er mig, der snakker med dem hver eneste dag. Er det vigtigt, det jeg gør, eller er det lige meget? Alle har så travlt med at passe på sit eget. Når vi skal smules ud af den her tomme rum, er det mig, der holder liv i de halvtomme rum. Frikadeller og gør kyllinger i stand. Husk at vaske hænder og få håret pakket væk. Frityrestanken hænger ved, og chefen han er fræk. Han spørger om jeg vil med i seng og bube, ja da ej. Hvis han bliver rundt i sulet, kan det være han fyrer mig. Så jeg må hellere knokle videre og lade som ingenting. Der er nok der vil have toppet, så bare kom i seng. Slaveriet er forbi, nu kan alle blive. Læserne er røde og madpakkerne smurt. Far og mor har travlt, nogen bliver bare læsset af. Så er det mig, der er forældre resten af den dag. Stuerne har farver og børnene har lus. Nogen må ikke få mælk, de drikker bare juice. Og 30 børn kan larme over 100 decibel. Og 10.000 hører jeg først derhjemme hos mig selv. Slaveriet er forbi, nu kan alle blive.